Jeg hedder Simon. Jeg er 18 år gammel, og jeg er i gang med at uddanne mig til automatiktekniker. Helt fra da jeg var lille af, der lige så snart, at jeg har fået en eller anden gave med et eller andet nyt stykke legetøj, eller sådan noget, så skulle det gerne kunne bevæge sig. Og hvis man så også lige kunne skille det ad, så gjorde det jo ikke noget. Jeg har valgt uddannelsen automatiktekniker, fordi for mig, der er det ikke bare en uddannelse, der er det også min livsstil. Når stort set alle steder, hvor du kommer hen, der kan du nærmest ikke undgå at støde ind i automatik. Om det så er inde i klasselokalet, hvor der er en projektor, der skal køre op og ned, eller det er ude på scenerne, hvor der er nogle lamper, der skal køre rundt. Og så er det også det her med, at der både er så meget praktisk, men også boglig faglighed. Vi får både lov til, hvis vi skal lave en robot eller en maskine, så får vi lov til både at lave en 3D-tegning over den. Vi skal lave et el-diagram for, hvor vi skal sætte ledningerne hen. Men vi får også lov til at bygge selve maskinen. Både med metaldel, eller hvis der er noget, der skal 3D-printes, eller laserskæres, eller et eller andet. På den måde der er uddannelsen mega fed, fordi du får hænderne i så mange forskellige ting.